gerne tælle, fordi nu har vi ikke øvet os på flere. Men vi går nu til at spille nummer, som handler om at rejse væk. Det handler om et land, som ligger herovre på den anden side, det hedder United States. Kan vi samtidig øve os på 2 og 4? Så siger den 1, 2, 1, 2, 3. Og bliver der forever